Fluffy. Så er vi hjemme igen. Det er super dejligt. Ja. Så vi har lige været på tur ud til Utzon Center, og jeg synes lige, I skal ud og, eller hvad, I skal lige være med til at nyde. Hvad for en dejlig tur det har været på Fluffy. Han har været inde og være lille supermodel til en Utzon Centers videoer. Så enjoy!